Velkommen til mit liv. Jeg hedder Karl, og jeg er 12 år gammel, og jeg går i 6. klasse på Det Kongelige Teaters Balletskole i Odense. Og danser ballet meget, fordi det er det, jeg ligesom stræber efter og kan lide. Og mine sådan to bedste venner, det er en, der hedder Emma, og en, der hedder Victor. Skal vi gå for et camp game eller high kill? Det ved jeg ikke. Og jeg elsker at spille Fortnite. Jeg har type 1 diabetes, og det er, når ens bugspytkirtel den stopper med at lave insulin. Og insulin, det er det, det gør, at cellerne åbner sig for alt det mad, man ligesom har fordøjet og sådan noget. Og det er min, så stoppet med. Godmorgen, skat. Godmorgen. Har du sovet godt? Godt. Se, skal jeg lige bruge den her. Dot. Mister solskin. Altså, alle de gange, jeg tager mit blodsukker, det er sikkert mellem 8-12 gange om dagen cirka. Jeg måler sådan cirka mit blodsukker 5 gange i skolen, eller sådan cirka deromkring, og så er det mest mine forældre, som gør det herhjemme. Den er 11,4. Er den ikke lidt høj? Jo, den er lidt høj. Når jeg fortæller mine venner, at jeg har diabetes, så bliver de ikke sådan, åh nej, du smitter mig. Så spørger de mere ind til det, for ligesom at vide, hvad det er. Og så synes jeg, at jeg bliver skudt bag. Men der er nogen indimellem, som er sådan lidt, at jeg gider ikke kigge på, når du stikker dig i fingeren. Selvom jeg har diabetes, kan jeg sagtens spise, hvad jeg har lyst til, og gøre, hvad jeg sådan har lyst til. Jeg skal bare lige veje maden og taste ind, og så for, at min blodsukker ikke bliver for højt. Jeg skal tage min blodsukker, så jeg starter med at tage en strip ud af beholderen, hvis man kan se på den måde. Og så skifter jeg nålen, så prikker jeg hul i mine fingre, sådan, så der ligesom kan komme blod. Og så sætter jeg så en måleren her, sådan her, og så venter den på, at den er målet det. Så ser jeg så, at den er 9,3, så tager jeg min pumpe her, og tænder den lige. Og det her, det er sådan, så der ikke bliver taget noget med en fejl, så man lige trykker 1,2,3. Så trykker jeg til for BG, så trykker jeg det ind. Og så rækker jeg ligesom ud, hvad den vil give mig for min blodsukker, hvor den kommer ned i det rigtige mål. Når jeg har lavet blodsukker, så føler jeg mig svimmel. Jeg føler sådan det mindste larm, det bliver sådan helt vildt meget, og jeg er sådan helt... Ja. Og så bliver jeg sådan lidt træt og ja, tung i kroppen. Så Emma, hvad skal vi til at sige nu? Æsse mig. Er det sjovt? Du kan ikke sgu lide. Altså, jeg kan sådan det alt det samme som dem på min alder og sådan de fleste mennesker. Men der er bare lige det der med, at jeg skal lige have en juice med, når jeg går ud af døren. Og jeg skal lige have mit blodsukkerapparat med. Har du blodsukkerapparat? Ja. Strips nok i sækker. Vi ses. Ja, hej. Det, der er svært ved at have diabetes, det er nok det der med, at man både skal tænke på, jeg vil gerne leve livet normalt, men også det der med, at man lige skal veje sin mad, og man også lige skal taste ind, og man lige skal regne det ud, og man ikke bare lige kan spise den der, bare lige hapse noget. Altså, det er lidt irriterende altid at skulle tage sit blodsukker. Så, nu skal jeg snart til ballet, og jeg står lige og varmer min blodsukker. Og så kan det godt være, at jeg tager mit blodsukker en gang eller to i timen, eller lige sætter mig ned på en juice, men det er sådan lidt forskelligt. Min drøm er at komme over på Den Kongelige Teaters Balletskole i København og danse der. I maj skal jeg til en optagelsesprøve, og så kan jeg måske blive prikket på skulderen-agtigt, og så kan jeg komme derover til en audition og se, om jeg kan komme ind i 7. klasse. Og hvis jeg så kommer det, så skal jeg så til eksamener, indtil at jeg bliver voksen, eller at jeg er færdig med at danse. Det er også det der med at være på scenen, det er bare sådan en rigtig dejlig følelse. Og så også det der med, at man føler, at man har udrettet noget, altså gjort det godt i timen. Det gør mig sådan glad også, når jeg får ros. Det der med, at folk de kommer ind og siger til mig, kunne du bare lade være med at spise så meget sukker,
så bliver jeg rigtig sur og sådan også lidt ked af det og irriteret, fordi de ikke ved noget om det. Og så skal de lade være med sådan at udtale sig om det. Det er heller ikke min egen skyld, så jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Det er bare, hvem jeg er, og så skal jeg bare acceptere det, for jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det.